Når en erfaren dykker dør, bliver det hele sat i relief. Sådan beskriver den danske dykkerinstruktør Ivan Karlsik situationen i Thailand, hvor omkring 1000 redningsfolk lige nu forsøger at få 12 drenge fra et fodboldhold og deres træner ud af en grotte. Den afdøde, en 37-årig, tidligere thailandsk elitesoldat, arbejdede ligesom Ivan Karlsik som frivillig under redningsaktionen. Thailandske fodbolddrenge fanget i grotte. 12 fodbolddrenge og deres træner er fanget i en 10 km dyb grotte i Thailand. Tema, det har selv sagt påvirket stemningen meget negativt, siger den danske dykker. Læs også, regnskyl og mangel på ilt, stigende bekymring ved grotte i Thailand. Dødsfaldet understreger, hvor farlig situationen i grotten er, og hvor vanskeligt det bliver, hvis myndighederne beslutter sig for at iværksætte den oprindelige redningsplan, at give de indespærrede dykkerudstyr på og guide dem ud af den oversvømmede grotte. Moralen blandt de frivillige er dog stadig god, fortæller Ivan Karlsik, vi er klar over, at det er en ekstremt svær opgave, men selv efter det, der skete i aftes, dødsfaldet, red, så er stemningen stadig, at det kan vi godt. Iltkabel er svær operation. Den afdøde dykker var i gang med at transportere iltbeholderen i grotten, da han selv døde af iltmangel. Myndighederne har bekræftet, at iltniveauet i grotten er faldende på grund af det store antal mennesker, som deltager i redningsaktionen. Derfor har man nu, sideløbende med transporten af iltbeholdere, iværksat en anden plan om at føre et 5 km langt iltkabel ind til de indespærrede. Læs også, dykker død i forsøg på at hjælpe drenge i grotte. Ivan Karlsik, der ejer en dykkerskole i Thailand, understreger, at han ikke har nogen erfaring med den type operation, men umiddelbart vurderer han, at det bliver uhyre vanskeligt at trække kablet gennem de snævre passager i grotten. Punktum hulesystemet går op og ned, til højre og venstre, og der er små trange steder. Så et af de problemer, jeg kan forestille mig, er, at slangen simpelthen sætter sig fast. Så du skal have dykker og stort set på hele ruten til at sikre, at slangen ikke sætter sig fast mellem to klippestykker. Det vil tage mange, mange timer i og med, at den hastighed, de kan bevæge sig med, vil være reduceret, i forhold til at dykke uden en sådan slange. Normalt tager turen ind til drengene i grotten omkring 6 timer for en erfaren dykker. Se TV-avisen Grafik over grotten. En anden oplagt trussel mod redningsaktionen er de tunge regnskyer, som hænger over det nordlige Thailand, hvor den oversvømmede grotte ligger. Myndigheder og eksperter har tidligere udtalt, at monsunregn kan udsætte en redningsaktion flere måneder. Læs også, tidslinje, 12 fodbolddrenge fanget i grotte i Thailand. Dogregn er bestemt dårligt nyt for dykkerne i grotten, siger Ivan Karlsik. Der sker to ting, sigtbarheden bliver reduceret, og når man svømmer ind i grotten, skal man svømme mod strømmende regnvand, som er på vej ud. Det kommer til at tage længere tid at bevæge sig, og man skal bruge mere luft. Thailandske soldater bærer en pumpe ved grotten. Foto, Atit Peong Meter Copyright Scanpix, men det er ikke umuligt at dykke, selvom det regner, lyder vurderingen fra den danske instruktør. De allerførste dage regnede det rigtig kraftigt, og det var stadig muligt for dykkere at komme ind, siger han.